Den danske forfatter Martinus. Han blev født i 1890, han blev 90 år gammel og døde i 1981. Da han var 30 år gammel, fik han en stor bevidsthedsudvidelse, der gav ham nye sanser. Han fik nye kosmiske sanseevner. Han kunne opleve en åndelig virkelighed bag ved den fysiske virkelighed. Og det satte ham i stand til at skrive sit store værk, som betegnes som Martinus' åndsvidenskab. Den betegnes også Martinus' kosmologi. Han har også selv kaldt hele sit værk for det evige verdensbillede. Og i de sidste 10 år af sit liv kom han ind på, at han også gerne ville kalde hele sit værk for det tredje testamente. Hans hovedværk, det er Livets Bog. Det er 7 tykke bind på i alt 3.000 sider. Men derudover har han så også lavet et andet værk, som også henregnes til hovedværket. Det er Det Evige Verdensbillede, og han havde planlagt det i 6 bind. Og der ville han så vise alle sine symboler. Udover at Martinus har skrevet knap 10.000 sider, så har han også tegnet 100 symboler. Og når man skal lære geografi, så er det jo godt at have landkort, som kan forklare de forskellige lande og forklare geografien. På samme måde har Martinus også lavet en slags landkort over de åndelige realiteter, men det er ikke realistiske gengivelser. Ser vi et billede af Afrika på satellit, så svarer det jo også til den måde, det ser ud i den fysiske virkelighed, men Martinus' det er altså symboler. Og der er udgivet 44 symboler med Martinus' egne skriftlige forklaringer, og de er blevet publiceret i 4 bind. Det evige verdensbillede, bog 1, 2, 3, 4, og de udkom i årene 1963, 1964, 1968, og kort til efter Martinus' bortgang i 1992, der udkom den fjerde symbolbog. Men nu har man så i 2012 udgivet en femte symbolbog, hvor Martinus ikke har lavet skriftlige forklaringer til symbolerne, men Martinus har indtalt forklaringer på bånd, og det er så disse båndforklaringer, der ligger til grund for de kommende symboler, og det blev udgivet i april-maj 2012, i øvrigt både på dansk og på svensk samtidig. Og i denne symbolbog er der altså 33 symboler, og det er altså fra symbol nummer 45 til og med symbol nummer 77. Og hele bogen har et fælles tema, og det er sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Martinus viser altså de dybeste, de principielle årsager til al sygdom, og viser jo så også principperne for, hvordan man skal blive rask. Så det er jo meget interessant og meget nærværende for mange mennesker. Og jeg vil gerne starte med at forklare symbol nummer 45, som hedder menneskelegemet som stjernesystem. I fysikken der lærer vi jo om, at den menneskelige organisme den er opbygget af partikler og tomrum. Vi har jo atomer, hvor det meste er tomrum. Der er atomkernen, som ikke fylder ret meget, og elektronerne fylder endnu mindre. Det, langt den største del af atom er tomrum. Og Martinus siger, jamen det er jo rigtigt nok, men der er noget i tomrummet, der er bevidsthed i tomrummet, så der er i virkeligheden ikke tale om partikler og tomrum, der taler om partikler og bevidsthed. Og man har også taget nogle udvalgte tekster med i den nye symbolbog, og der er blandt andet en fremragende artikel af Martinus, som hedder Partikler, tomrum og tankekraft. Og det er jo netop der, Martinus viser, at der er tanker i tomrummet. Og dybest set, så er det bevidstheden, der styrer partiklerne. Det er bevidstheden, der har kontrollen over de fysiske partikler. Og Martinus har så vist her på et symbol, hvordan det ville se ud, hvis vi forestillede os, at vi forstørrede et menneskelegeme op, så det blev lige så stort som det synlige univers. Når vi kigger ud på nattehimlen, så kan vi med vores egne sanser se, det består af partikler og tomrum. Men hvis vi kigger ned i vores eget mikrokosmos, så kan vi jo ikke se partiklerne og tomrummene. Men der har vi en anden fordel, for der ved vi jo netop, at vores organer er levende, cellerne er levende, biokemien er levende. Det vil altså sige, at der er liv nede i mikrokosmos. Så hænger vi de to ting sammen, så kan vi altså se, at det store univers med partikler og tomrum, det må være levende, fordi at så som i de store, så i de små. Nede i mikrokosmos, der er der partikler og tomrum med bevidsthed i tomrummen, og i makrokosmos, der er der også liv og bevidsthed i tomrummene. Og derfor anser Martinus også hele verdensalget, hele universet, for at være et eneste stort levende væsen. Og hele universet er opbygget af liv inden i liv inden i liv. Vi har en levende organisme,
der lever i en levende jordklode, i et levende solsystem, i en levende galakse, der lever i et levende univers. Og vi består af levende organer, der består af levende celler, der består af levende molekyler, der består af levende atomer, og sådan fortsætter det i det uendelige ned i mikrokosmos. Og det er præcis de samme principper, der gælder både i mikrokosmos og mellemkosmos. Det er jo her, hvor vi har mennesker, planter og dyr, og i makrokosmos. Så det principielle i dette symbol, det er, at partiklerne bevæger sig ikke tilfældigt. Partiklerne styres af en bevidsthed. Og det er jo så altså derfor, at hvis vi har en bevidsthed med sunde og normale tanker, så bliver organismen også holdt, og organismens partikler bliver holdt i en sund og normal tilstand. Et sted i en bog skriver Martinus i øvrigt, hvis man har syge og abnorme tanker, så bliver man også syg og abnorm. Altså man ødelægger sin krop og sin sundhed ved syge og abnorme tanker. Men vi har jo tanker af forskellige art. Og det skal jeg så komme ind på og forklare i det næste symbol. Nummer 46 hedder menneskets atomverden og grundenergierne. Her ser vi så et symbol, der svarer til det foregående symbol. Vi ser igen en menneskeorganisme, der ligger ned. Man kunne måske synes, at det er mærkeligt, at den ligger ned. Men Martinus har gjort det for at vise, ude i rummet, der er der ikke noget op, og der er der ikke noget ned. Men vi ser så altså på symbolet, at menneskekroppen er opbygget af partikler og tomrum. Altså, menneskekroppen er opbygget af atomer. Men nu ser vi så, at der er 6 farver. Og det er jo så fordi, vores bevidsthed den består af 6 forskellige grundenergier. Og så er det så, at de forskellige grundenergier svarer til forskellige organsystemer. Et udtryk, Martinus tit bruger, det er altså, at en grundenergi den kan gennemtrænge, den kan gennemsyre, eller den kan overskygge et bestemt organsystem. Og når vi ser på symbolet, så ser vi op for oven, at den grønne farve den er knyttet til hovedet. Intelligensenergien den gennemsyrer, gennemtrænger eller overskygger hjernen. Det er jo meget naturligt. Så har vi så et område, som består af lunger og hjerte og blodsystem. Dette område det overskygges af følelsesenergien, og derfor har Martinus lavet en gul farve oven på dette organsystem. Og vi ved vel også godt sådan, at når vi er meget følelsesmæssigt berørt, kan det nogle gange være svært at beherske åndedrættet. Nogle gange kan man ligefrem få hjertebanken, så følelsesenergien den overskygger altså hjerte, lunge og blodsystemet. Og går vi en tand længere ned, så ser vi så altså hele fordøjelsessystemet, både med mavesækken og med tarmen og leveren osv. Tyngdenergien, det er en eksplosiv energi, det er en slags aggressionsenergi. Og der skal altså en kraftig energi til at fordøje maden, fordi når vi får maden ind, skal maden jo nedbrydes og findeles, og mange polymolekyler og makromolekyler skal brydes ned til enkle enheder. Så derfor skal der en stor kraft, en stor energi til at nedbryde føden. Og det sker så altså i kraft af tyngdenergien, som i Martinus' symbolik har fået den orange farve. Og så over kønsorganerne, der har Martinus vist intuitionsenergien. Og Martinus siger jo så altså, at intuitionsenergien, det er den højst vibrerende energi i universet. Og det er også den energi, man bruger, når man har kosmisk bevidsthed. Martinus sagde, at da han var 30 år, fik han fuldt udviklet kosmisk bevidsthed. Han fik nye kosmiske sanser. Han kunne intuitivt sanse den absolute sandhed. Han kunne se eller iagtage den åndelige virkelighed bag ved den fysiske virkelighed. Han havde altså en bevidst intuition. Men det interessante er, at der er også noget intuition i dyreriget. I den seksuelle vellyst fornemmelse, i forbindelse med den seksuelle udløsning, kan man altså også få en intuitiv oplevelse. I virkeligheden er det den seksuelle vellyst fornemmelse en fysisk oplevelse. I kød og blod kan man faktisk komme til at opleve Guds ånd eller den hellige ånd. Så derfor har Martinus altså vist den blå farve over kønsorganet, der svarer til intuitionsenergien. Så er der så et bånd hen over symbolet, som er indigofarvet, og det skal så symbolisere knoglerne. Vi har selvfølgelig knogler over det hele, men på det her symbol har Martinus så måtte lave sådan et indigobånd hen over symbolet, og det symboliserer altså hukommelsesenergien. Og vi har jo mineralriget, som jo også at svare til salighedsriget. Og derfor har vi så også en mineralregion i vores organisme, og det er knoglerne, men det er også hår, hud og hår og negle og tænder, emalje osv. Det er overskygget af hukommelsesenergien.
Og så har vi så altså også et rødt område, og det svarer til hud og muskulatur. Vores hud og muskulatur er gennemsyret, overskygget, gennemtrængt af instinktenergien. Og der har den så altså sit område. Så vi ser altså, at de forskellige organer, de har ligesom en forskellig bølgelængde, en forskellig frekvens, og derfor bliver de så altså også syret eller gennemsyret af forskellige energier. Og der skal altså være sådan en tilpas rigtig energiforsyning. Hvis der er for meget sol, så bliver det ørken og Sahara her på jorden, og hvis der er for lidt sol, så bliver det Sydpolen og Nordpolen, så bliver det isområder. Det skal lige være sådan en tilpas mængde sol, hverken for meget eller hverken for lidt. Og derfor er der så også med de forskellige organsystemer, der skal ikke være for meget intelligensenergi og heller ikke for lidt. Ikke for meget følelser, heller ikke for lidt. Og det er jo så altså vores egne bevidsthedskræfter, der styrer den energitilmåling, der skal til de forskellige organsystemer. Så er det selvfølgelig en fascinerende tanke, at når vi kigger ud på verdensrummet, så kigger vi ind i en levende organisme. Og Martinus bruger tit sådan et, han betoner det meget. Når vi kigger ud på nattehimlen, så ser vi ind i en levende, arbejdende organisme. Og det vil altså sige, at universet, det er ikke bare døde mineralske ildkugler, der vælter rundt imellem hinanden. Vi kigger ind i en levende, arbejdende organisme. Og så ved vi jo ikke, men muligvis, så kigger vi ind i et følelsesområde. Måske kigger vi ind i et tyngdeområde. Det har Martinus ikke gået ind på i detaljer. Men det er jo lidt fascinerende, at vi sidder i et eller andet organsystem, i et eller andet meget stort makrokosmisk væsen. Jeg kan godt tænke mig at gå over til symbol nummer 47, som har titlen Den sunde menneskeorganisme. Det er jo så en anatomisk tegning, det er jo nærmest en naturalistisk tegning. Og der har Martinus så altså indtegnet grundenergierne på de forskellige organområder. Og her ser vi så igen altså meget tydeligt, at hjerte og lunger, blodsystemer, og her på symbolet kan vi også se, at kirtlerne er overskygget af følelsesenergi. Følelsesenergien gennemtrænger, gennemsyrer eller overskygger dette atomområde, disse universer. Martinus taler altså også om, at de forskellige organsystemer, at de er i virkeligheden også mælkeveje. Altså han, ligesom vi har en mælkevej, der er jo ikke mindre end 200 milliarder stjerner i vores mælkevej. 2 gange 10 i 11. Det er næsten ikke det at fatte. Der er utrolig mange stjerner, sole i vores mælkevej. Og det udgør jo så et meget stort system. Og så kan vi jo også ude på nathimlen se, at der er andre mælkeveje. Og på den måde siger Martinus også, at hjertet det udgør faktisk også en mælkevej. Lungerne udgør også en mælkevej. Blodsystemet udgør en mælkevej. Så det er jo så altså ligesom begrænsede systemer. Og i denne femte symbolbog er der også udvalgte tekster og artikler. Og Martinus har også skrevet en artikel, som hedder Universets mælkeveje. Og der går han så også ind på at skrive, at vores organisme er et univers, hvor vi har forskellige mælkeveje. Og en anden mælkevej, det er jo så hele mavesystemet. Og den ser vi så også her, at den er med orange farve. Det er tyngdenergiens farve, og den overskygger jo. Her ser vi jo tydeligt, at der er en mavesæk, og der er en tyndtarm, og der er en tyktarm, og der er lever. Så her kan vi sådan helt konkret se alle de forskellige mælkeveje i dette system. Og de er altså overskygget af tyngdenergien, den eksplosive energi, fordi det har den kraft, der skal til for at nedbryde maden i de små dele, der kan optages i organismen. Og så ser vi jo så også yderligere et rødt område, og det symboliserer hud- og muskelområdet. Og det er jo så altså instinktenergien. Instinktenergien står jo kosmisk set for det, der går automatisk, eller det går af sig selv. Og i rent bevidsthedsmæssigt, så er instinktenergien jo ligesom en lidt lavere kvalitet. Man kan også sige, ude i planteriet, der spiller instinktenergien en stor rolle i planternes oplevelse af livet. Og på det her symbol, så ser vi så også, at alle knoglerne er farvet indigo. Og det er jo så fordi, at det er organismens mineralområde. Og der er, ja det lyder måske mærkeligt, men altså dette mineralområde, det er altså overskygget, gennemsyret eller gennemtrængt af hukommelsesenergien. Når vi ser på dette symbol her, så ser vi, at alle områder er helt rene. Der er kun gul farve i hjerte- og lungeområdet. Der er kun orange farve i fordøjelsessystemet. Der er kun rød farve på
hukommelse, undskyld, på muskel- og hudområdet, og der er egentlig god farve på knoglerne. Her er alt, som det skal være, og symbolet hedder jo også den sunde menneskeorganisme. Tingene bliver holdt på deres rette plads. Og i denne symbolforklaring siger Martinus jo også, at hvert organsystem har en ganske bestemt bølgelængde. Man ved jo også fra videnskabelig forskning, hvis man sætter elektroder på hjernen, at der findes forskellige hjernebølger. Jeg har læst lidt om, at der findes nogle bølger med lav frekvens, man kalder for alfa-bølger, der findes beta-bølger, gamma-bølger, delta-bølger. Så der findes altså forskellige bølgelængder. Så det er jo meget interessant, hvor Martinus her knytter sammen. Hvert menneske har en bølgelængde, hvert dyr har en bølgelængde eller en frekvens, hver plante har det. På samme måde har de forskellige organer i vores organisme en bestemt bølgelængde. Og de forskellige tanker har forskellige bølgelængde. Derfor bliver det jo meget naturligt, at en tanke, der har en bestemt bølgelængde, korresponderer med et organ, som er på den samme bølgelængde. Og det er en af Martinus' store hovedpointer, når han skal til at forklare, hvordan sygdomme opstår. Det der er pointen, det er, at en tanke har en ganske bestemt bølgelængde, en ganske bestemt frekvens. Og derfor virker den ind på det organsystem, som svarer til den bølgelængde eller den frekvens. Så det vil så sige, at hvis man har sygdom i et ganske bestemt organ, så skyldes det altså en ganske bestemt tankefejl. Så vil jeg gerne forklare symbol nummer 48, der har titlen sygdom i menneskeorganismen. Nu ser vi den samme symboltegning, som vi så på det forrige symbol, nummer 47, men koloreringen, farvelægningen er jo anderledes her. Når vi kigger på lungeområdet, det skulle jo være gult, men nu er der altså trængt noget orange farve ind i lungeområdet. Og Martinus mener, at hvis vi har for meget temperament, hvis vi er vrede og hissige og for meget eksplosionsenergi, så har vi simpelthen for meget eksplosionsenergi. Ligesom jeg brugte billedet før, med hvis der er for meget sol, så bliver det ørken ligesom i Sahara. Denne overskud af tyngdenergi går så ud af tyngdeområdet, ud af fordøjelsesområdet og går så ind i følelsesområdet. Og der kan tyngdenergien altså fremkalde hjertesygdomme og lungesygdomme. Så Martinus peger også i livets bog, bind 2, på, at hvis man er meget kverulantisk, man er meget vred og hissig og kolerisk, så er man faktisk i risikozonen, farzonen for at få hjertesvaghed eller få hjertesygdomme. Og man kan altså også godt få lungebetændelse og lungesygdomme ved ikke at holde styr på sin tyngdenergi. Men omvendt så ser vi også, at her i fordøjelsesområdet, som skulle være helt orange, der er der trængt noget gult ind. Det vil altså sige, at man har ikke haft styr på sine følelser. Det kan være, at man har overdrevne følelser, man har store bekymringer og ærgelser, man er nervøs og man er stresset, man kan ikke styre. Det bliver faktisk et slags overskud af følelsesenergien. Den bliver ikke holdt i sit rigtige område, og så går den ind i et fremmed område. Og hvad der sker der, det har Martinus forklaret ved, at det er nemmere at forstå, hvis vi går ud i universet. Hvis to galakser eller to kloder kolliderer med hinanden, en klode kolliderer med et meteor eller så videre, så kan der jo ske store katastrofer og ulykker. Og langt nede i mikrokosmos, langt nede i supermikrokosmos, så vil altså disse følelsesudladninger, altså bekymringer og så videre, give sig udslag. Ja, der er noget følelsesenergi, nogle supermikrokosmiske partikler vil gå ind i et forkert område. De vil så gå ind i fordøjelsesområdet. Det er jo så de gule klatter, vi ser nede i det orange område. Og der kan det fremkalde mavesygdomme. Man kan få mavekatar og mavesår og forstoppelser og forskellige andre problemer både med mave og med tarm og så videre. Så det skyldes altså, at man ikke har styr på sine følelser. Og så ser vi så også, at der er trængt noget grønt ind i muskelområdet. Jeg kan ikke lige give sådan noget eksempel, men det viser bare, at der er igen en energi, som man har haft en overdreven udfoldelse af, og så er den gået ind i et forkert område. Og der er også noget med, at der er en orange farve, der er gået ind i knoglerne, som Martinus heller ikke lige siger noget om i selve symbolforklaringen. Det er kun en spekulation fra min side, måske. Kan det have noget med knogleskørhed eller knoglekræft eller sådan nogle? Jeg vil gerne forklare symbol nummer 49. Mikrokosmisk stjernesystem, organisk atomverden. Vi er nu nede i mikrokosmos. Vi er endda langt under det, Martinus normalt kalder mikrokosmos. Vi er nede i supermikrokosmos. Se, det er jo sådan, at Martinus taler om, at vi lever i mellemkosmos, planter, dyr og mennesker. Og så har han så forklaret tre levende væsener,
Og også, det er jordkloden i jordklodespiralen, det er solsystemet i solsystemspiralen, og så er der galaksen i galaksespiralen. Og under os, der har vi så altså en organspiral, organerne er levende væsener, vi har en cellespiral, cellevæsenerne er levende væsener, og så har Martinus det, han kalder for stofspiralen, og det består altså af atomer og molekyler. Men Martinus, hvis nu Martinus han går længere ned i mikrokosmos, under det, vi kalder stofspiralen og atomer, elektroner og molekyler, så går man ned i supermikrokosmos. Og hvis man går op over mælkevejsspiralen, så går man op i supermakrokosmos. Og til at begynde med, så tegnede Martinus kun syv spiraler i den første symbolbog. Men her går han altså langt ned i supermikrokosmos. Som Martinus forklarer, så består altså alt det fysiske stof af partikler og tomrum. Symbol 49, det er jo i sort-hvid. Og vi er altså hernede i supermikrokosmos, langt under atomer og molekyler, som vi kender i atomfysikken. Men Martinus bruger det alligevel ordet atomverden. Her ser vi så altså på en måde et levende atom, men han bruger også udtrykket et solsystem. Altså, man taler om, at man har en atomkerne, og så har man nogle elektroner, der kører rundt om atomkernen, i hvert fald i en af modellerne. Og så har vi også, at der er en sol, og så er der planeter, der kører rundt omkring solen, ikke sandt? Og så siger Martinus nogle gange, at her har vi et mikrokosmisk solsystem, et mikrokosmisk atomsystem. Ja, det er lige meget, hvad vi kalder det, fordi det er partikler og tomrum. Og den sorte kugle oppe i hjørnet, det er så altså en supermikrokosmisk atomkerne. Det er ikke noget med naturvidenskabens atomkerner at gøre. Og så er der så to af de sorte kugler der, som er lidt større end de andre. Og det er altså to elektroner, som hører til denne atomkerne. Men man kunne også lige så godt sige, jamen det er altså to planeter, der hører til denne sol. Og så ser vi så også perspektivisk, at vi kigger jo ligesom helt ind i et univers, hvor der også er mange andre sole eller mange andre atomer. Men det, der er meget interessant i forbindelse med det her symbol, det er, at Martinus kommer ind på at forklare begrebet grov åndelig materie. Der er altså bevidsthed i disse partiklers tomrum, men når vi går helt ned i supermikrokosmos, vi er måske 10 spiraler nede, og der er tingene så små, de er altså for os, er de simpelthen så supermikrokosmiske, at de faktisk er åndelige. Altså set fra vores perspektiv, men de er faktisk fysiske. Og Martinus, han skelner jo så altså imellem inkarnerede væsener. For eksempel planter og dyr. Vi er inkarnerede. Vi er på det fysiske plan. Og når vi diskarnerer, så går vi over på det åndelige plan. Så altså, inkarnerede væsener er fysiske væsener, og diskarnerede væsener, det er åndelige væsener. Og det, han kalder for åndelig materie, det, der udgør vores tanker, vores tankematerie, ikke sandt? Det er altså ren åndelig materie, det er altså diskarnerede væsener. Men så taler han altså også om, at tankerne har jo ligesom et spiralkredsløb. Og der findes altså også planterige og dyrerige i tankernes spiralkredsløb. Der findes altså, så at sige, fysiske tanker. De er fysiske. Men for os er det jo så super mikrokosm, at vi oplever det alligevel som åndelig. Så derfor taler han om, at det er jo en åndelig grov materie. Og han siger så altså, at den rene åndelige materie, det kalder han så åndelig materie. Men så er det så, at den her grove åndelige materie, den kalder han for kraftmaterie. Og der er det så det interessante, at vores altså rene åndelige tanker, de består af åndelig materie. Men denne åndelige materie, langt nede i supermikrokosmos, kan virke ind på de fysiske væsener i supermikrokosmos. Ligesom der kan jo være skytsengle, som er med til at styre os på det fysiske plan. Der kan være afdøde mennesker på det åndelige plan, som kan give inspiration til mennesker på det fysiske plan. Langt nede i supermikrokosmos findes der også diskarnerede væsener, som har en vis indflydelse på de inkarnerede væsener. Og der er altså, at hvis man har fejlagtige tanker, så vil det så altså også virke ind og give sygdomme. Syge og abnorme tanker giver altså også en syg og abnorm organisme. Og der er så altså, hvis nu man har et sår på hånden eller en eller anden sygdom, så kan man ikke lige helbrede den umiddelbart i mellemkosmos. Der skal man faktisk hele omvejen, at man skal ind og reparere det i tankerne. Og så skal man helt ned i supermikrokosmos. Og der kan den åndelige materie virke ind på kraftmaterien, som består altså af fysiske tanker, altså af inkarnerede væsener.
Og der er også lige et enkelt citat fra et manuskript i forbindelse med det. Så det var meget interessant at læse om, at Martinus har de her to begreber. Det var i hvert fald nyt for mig. Jeg har aldrig set det i Martinus' bøger før, det der begreb med den rene åndelige materie, og så denne kraftmaterie, som består af inkarnerede fysiske væsener. Men de er så super mikrokosmiske, så man alligevel må kalde det for grov åndelig materie. Og så her efter symbol nummer 49, så vil jeg gerne gå over til symbol nummer 50. Her ser vi så den samme tegning, men her er det altså hele farvet rødt. Og symbolet hedder jo så altså også, at her ser vi et instinkt univers, eller et instinkt atom, eller et instinkt solsystem, som Martinus har altså brugt forskellige betegnelser. Man kan selvfølgelig godt se, hvis man tager det perspektivisk og tager hver eneste partikel med, så kigger vi jo ind i et instinkt univers. Men nogle gange så koncentrerer Martinus sig om den store røde kugle, og den kalder han så for solen, og de to store partikler kalder han så planeter. Så på en måde kan man sige, at det der er også et instinkt solsystem med en instinkt sol og to instinkt elektroner. Man kan også sige, at dette er et instinkt atom med den store kerne oppe i hjørnet, og så er der to elektroner. Men det er altså ikke jo i størrelsesforhold meget, meget mindre end vores solsystem, og også meget, meget mindre end et atom. Man skal ikke begynde at snakke om kvantemekanik og Bohr og Einstein. Det er ikke sådan nogle atomer, Martinus taler om her. Han er nede i super mikrokosmos. Og det vil så sige, at nu kigger vi så altså faktisk ind i hud- og muskelområdet. For hud- og muskelområdet, det er gennemtrængt, gennemsyret, overskygget af instinktenergi. Og her ser vi så altså også, at der er en ren rød farve i dette hud- og muskelområde, hvilket viser, at der er tale om den rene sundhed. Her er der ikke nogen sygdom i musklerne eller i huden. Nu kunne jeg godt tænke mig at forklare det næste symbol, symbol nummer 51. Det hedder tyngdeuniverset, tyngdeatomet eller tyngdesolsystemet. Og vi ser nu den samme tegning igen, men nu er det hele farvet med orange farve. Og hvis vi ser det perspektivisk og ser det hele, jamen så ser vi, her er der jo masser af sole eller stjerner. Så det er jo et helt stjernesystem. Man kan også sige, altså, at det er en masse atomer, et stort atomsystem. Men det der i hvert fald er, at vi kigger ind i et tyngdeunivers. Det vil sige, at vi ser ind i en mave, ind i en tarm, ind i et fordøjelsessystem. Og man kan også koncentrere sig på det, der er i forgrunden. Og oppe i det ene hjørne ser vi så en orange sol, og de to største af drabanterne eller satellitterne, det er jo så altså to planeter. Man kan også sige, at den store figur oppe i hjørnet, det kunne være en atomkerne, og så vil de to største figurer altså være to elektroner. Og vi kender det jo her fra vores klode, at det er solen, som sender kraftenergi til kloderne. På samme måde så er der så altså også et atomkerne, der forsyner sine elektroner med den energi, de skal have, eller altså så er det solen, der forsyner sine planeter med den energi, de skal have. Her ser vi faktisk, det er jo faktisk en smuk nattehimmel. Det er sådan, at den er ren orange farve, og det betyder så altså, at her er der ingen sygdom, her er altså alt fuldstændig normalt. Hvis et menneske har for meget tyngdeenergi, kan det give anledning til sygdom, og hvis et menneske har for lidt tyngdeenergi, kan det også give sig udslag i fordøjelsesbesvær. Men her er lige præcis den mængde tyngdeenergi, som er nødvendig for, at man kan fordøje sin mad. Her er altså alt sundt og godt. Så vil jeg gerne gå videre til symbol nummer 52. Og her ser vi så ind i et følelsesunivers. Eller vi ser et følelsesatom, eller vi ser et følelsessolsystem. Martinus bruger lidt forskellige synonymer. Og han siger, at det er jo lige meget, hvad vi kalder de her partikler, fordi det er hverken de atomkerner, vi kender til, eller de sole, vi kender til. Det er nede i supermikrokosmos, og der er det også partikler og tomrum, ligesom der i makrokosmos. Og når det hele nu er gult, så er det fordi, vi kigger ind i et følelsesområde, og det er jo som bekendt lungeområdet og hjerteområdet. Og ofte siger Martinus også blodsystemet. Det er jo klart, hjertet pumper jo blodet over i lungerne, og lungerne de ilter jo blodet, så hjerte og lunger er jo meget nær forbundet i kraft af blodsystemet. Men Martinus mener så også, at kirtelsystemet hører med til følelsesområdet. Og igen her, så ser vi så altså, at
Følelsesplaneterne får den energi, de skal have fra deres følelsessol. Eller følelseselektronerne får lige præcis den energi, de skal have fra følelsesatomkernen. Så her er ingen fremmede elementer, der er ingen forkerte farver eller energier. Det er altså udtryk for sundhed i lunge- og hjerteområdet. Og så vil jeg gerne gå over til symbol nummer 53. Og her kigger vi så ind i et intelligensunivers. Og som bekendt, så overskygger, gennemtrænger jo intelligensenergien hjernen. Og vi ser jo så altså en stor grøn kerne her, og det kunne altså være en sol, og de to store partikler her, det er så altså planeter. Denne sol, intelligens sol, forsyner så sine intelligensplaneter med den energi og den kraft, de skal have. Og det kunne også være en atomkerne, der forsyner sine elektroner med den energi, de skulle have. Martinus taler jo også om, at intelligensenergien svarer til hjernen, men jo også til nervesystemet. Hjernen, det er jo elektriske strømme, en elektrisk computer, og alle sanseorganer, de består jo af nerver, der bærer en elektrisk strøm op til hjernen. Så oftest siger Martinus jo, at intelligensenergien svarer til hjernen og nervesystemet, så det er jo så også en af kroppens mælkeveje, en af kroppens galakser. Og igen her, ingen fremmede elementer, det er grønt, som det skal være, og det er så altså sundhed i hjerne. Området. Nu ser vi så symbol nummer 54, der har titlen Instinktuniverset, Instinktatomet eller Instinktsolsystemet. Vi ser så den samme tegning, men nu er den blevet blå. Og det er fordi, vi kigger ind i et intuitionsunivers. Og det overskygger altså kønsorganerne. Man kan sige altså, at i dyreriget, der er intuitionen, altså den bevidste intuition, den intuition, man kan opleve igennem dagsbevidstheden, den er altså latent. Men man har altså rudimenterne af en gammel kosmisk bevidsthed fra en tidligere spiral. Og den vellyst fornemmelse, den lyst og glæde, man oplever ved den seksuelle udløsning, det er jo i virkeligheden den gamle kosmiske bevidsthed i automatfunktion, i instinktform. Men altså den seksuelle vellyst fornemmelse er den mest konkrete fornemmelse, man kan få i kød og blod af Guds ånd eller af den hellige ånd. Men når vi nu studerer Martinus' analyser, der er skrevet på basis af intuition, så er vi jo ved at udvikle en ny bevidsthed. Og den nye kosmiske bevidsthed, den vil jo blive båret af intuitionen. Så nogle gange, når Martinus taler om den blå farve og intuitionsenergi, nogle gange, så handler det altså om den instinktive oplevelse af Guds ånd igennem kønsorganerne. Og nogle gange, så handler det jo om de nye celler, vi er ved, de spæde celler, som vi har i hjernen, der er forberedt for kosmisk bevidsthed. Og vi bruger faktisk intuitionen, når vi anstrenger os for at forstå Martinus' analyser. Så skal vi så til symbol nummer 55, og det drejer sig så altså om, at her ser vi ind i et hukommelsesunivers. Det er et hukommelsesatom eller et hukommelsessolsystem. Og hukommelsesenergien, den overskygger organismens mineralske regioner. Martinus taler jo om et salighedsrige. Det er et åndeligt tilværelsesplan, men slutningen af salighedsriget, det er jo mineralriget. Mineralerne er levende væsener, men de har ikke deres dagsbevidsthed på det fysiske plan. De har deres dagsbevidsthed på det åndelige plan. Og sådan har vi jo så også knogler. Og man kan også godt klippe i vores hår, og man kan klippe vores negle, uden det gør ondt, det er fordi, at det er mineralmaterie. Og tandemaljen er også mineralsk. Så vil man måske sige, at det gør ondt at gå til tandlæge. Men det er ikke på grund af emaljen, det er så fordi, man støder på en nerve, som ikke er mineralsk, og derfor kan det så godt gøre ondt. Men vi har altså nogle mineralområder, som så er overskygget af hukommelsesenergien. Og vi kan jo også få forskellige knoglesygdomme, som så Martin så ikke forklarer detaljerne, men det er jo klart, at man kan bruge sin hukommelse på en mere eller mindre gunstig eller ugunstig måde. Men vi ser så således, at der er seks forskellige grundenergiuniverser. Og hvert grundenergiunivers svarer så altså til ganske bestemte organområder. Så skal vi se på symbol nummer 56, der hedder den sunde atomvirksomhed i organismen. Og selve grundtegningen, den kender vi jo fra de foregående symboler. Oppe i det ene hjørne, der ser vi jo så en atomkerne, og de to runde figurer til højre for der, det er jo altså to elektroner. Man kan også godt sige, at det er en sol, og det er to planeter, vi ser. Men nu på dette symbol,
der dominerer den orange farve, så derfor ser vi nu på et tyngdeatom. Men til venstre på figuren ser vi også de fem andre grundenergier. Der er rød farve for instinktet, gul for følelsen, grøn for intelligensen, blå for intuitionen og indigo for hukommelsen. Så man kunne lige så vel have vist et følelsesatom, et intelligensatom eller så videre. Men nu har Martinus altså på dette symbol valgt at vise et tyngdeatom, og det er jo så domineret, symbolet er domineret af den orange farve. Men nu ser vi så altså, at denne sol, den skal forsyne sine energier, skal forsyne sine planeter med energi, og vi ser så ligesom to kanaler her imellem de grønne og gule figurer, og der strømmer simpelthen tyngde energi ud igennem disse kanaler, og denne energi bliver så ført ned til elektronerne, som derved bliver holdt i live, lige så vel som vores planet bliver holdt i live af sollyset. Hvis vores planet ikke fik sollys, så var der ikke noget liv, så var der ingen planter, ingen dyr, ingen mennesker. Så ser vi så også, at i figurerne imellem disse kanaler er der nogle gule og grønne figurer, og Martinus taler jo meget om, for jordmenneskene er det vigtigt at have en harmonisk balance mellem følelse og intelligens. Hvis man har for meget følelse og for lidt intelligens, så bliver man meget følelsesbetonet, og Martinus bruger det her udtryk, at man kan blive tossegod. Det er, når man gerne vil gøre det gode, men så er man ikke særlig fornuftig. Der er et barn, der gerne vil have et kilo slik, og så siger man nej, og så græder barnet, og det kan man ikke bære, så giver man det alligevel et kilo slik. Så løber følelserne af med en, men man bruger jo også udtrykket bjørnetjeneste. Og hvis man er meget følelsesmenneske, så kan man også nemt komme til at lade mennesker udnytte en. De kan komme til at snylde på en. Men omvendt er det heller ikke godt for halv for meget intelligens og for lidt følelse. Så bliver man meget hård og kold og kynisk. Og det kan give sig udslag, at man bliver røver, bandit, mafiavæsen. Altså at man kan lave den perfekte forbrydelse. Det kræver stor intelligens. Og så skal man helst ikke have nogen medfølelse med de ofre, der går ud over. Så for meget intelligens, så bliver det militærvæsen og forbrydervæsen, og bliver det følelse, bliver det for meget tossegodhed, for meget forkælelse, for mange bjørnetjenester. Så det gælder om at have både en udviklet følelse og en udviklet intelligens. Og de skal være harmoni og gerne højt udviklet. Og det baner så også vejen for en ny grundenergi, altså intuitionen. Men her ser vi så altså, at de to planeter, de får lige præcis den energi, de skal have fra deres sol, og det strømmer igennem disse kanaler. Og det er altså et tegn på sundhed. Det er altså sundhed i fordøjelsessystemet. Vi skal nu se på symbol nummer 57, og det er elektronsprængning i menneskets atomverden. Nu ser vi så her, at der er kommet alt for meget tyngd energi på banen, og det er altså tale om en meget stor eksplosion. Og det betyder, at i bevidstheden hos dette menneske er der tale om hissighed, vrede, raseri, man er kolerisk, arg og så videre. Det vil sige, at nu er der kommet alt for meget tyngd energi i spil. Og det betyder så, at der kommer en voldsom udløsning af tyngd energi ud igennem disse kraftkanaler. Man kan næsten se, hvordan de bliver helt tømt for tyngd energi. Og den er lidt mørkere orange farve viser virkelig, at det er en meget kraftig tyngdeudladning. Og det vil så sige, at de to elektroner, eller de to planeter, de bliver tilført alt for meget tyngd energi. Det kan de slet ikke tåle. Og det gør så altså, at de enten kolliderer, de kan også godt blive slynget ud fra hinanden, og det giver altså en stor katastrofe. Jeg så blandt andet en udsendelse i fjernsynet om, hvad det ville ske, hvis to planeter kolliderede med hinanden, eller hvad der sker, når forskellige meteorer rammer vores klode. Og hvis de kommer over en vis størrelse, jeg kan ikke huske nogle ganske få kilometer i diameter, så vil de faktisk kunne ødelægge alt liv på jorden. Og Lars von Trier lavede også en film om Melancholia, hvor hele filmen handler om, at vores klode skal kollidere med en anden klode. Og i filmen må man jo nok sige, at der var en lidt trykket stemning inden denne kollision. Så når vi ser det i mellemkosmos, så kan vi virkelig forstå, hvilken katastrofe det er, at to partikler kolliderer. Men det er faktisk det, der sker nede i mikrokosmos. I en anden sammenhæng siger Martinus også, at vi har en lille bums eller en lille finipens på huden, så skyldes det ikke bare en kollision mellem to mikropartikler, men det er millioner og arter millioner, der er kollideret. Og så kan man så se det som en lille mikrosygdom i vores hud.
Så det skyldes altså, at mennesker de er forvride og koleriske, at så kommer der for meget tyngdenergi, og så skaber det altså disse sygdomme, elektronerne de bliver sprængt, de kommer ud fra hinanden. Men det er så altså ikke noget, der bare kan ske for tyngdenergien. Det kan ske for enhver af de fem andre grundenergier, som er vist nede i det ene hjørne der, som de der bånd eller vifter, som er rød, gul, grøn, blå og indigo.